Hej derude, jeg hedder Martin Møller, jeg er osteopat og klinikchef for vores nye afdeling Aarhus Osteopati Horsens. Vi glæder os meget til at komme i gang, og vi behandler alt lige fra sportsskader til babyer til mave-tarm-gener. Vi er som osteopater eksperter i at forstå, hvordan de forskellige systemer i kroppen påvirker hinanden. Vi har altid et holistisk syn på din problematik, og det vil sige, at vi vurderer og undersøger hele kroppen og alle de forskellige aspekter, der kan være, til du har dine symptomer, og ikke kun lige der, hvor din tjener er. Så tøv ikke med at booke en tid. Vi glæder os rigtig meget til at se jer her i Horsens. Tak fordi I så med.